Det man kan se hernede under, det er, at der er sådan et luftindtag. Så bliver der suget luft ind. Så inde i kassen herinde sidder der en lille laser, som bliver skudt hen mod luften, og på den måde kan den måle, hvor mange partikler, der ligesom er i luften. Det er et forholdsvis simpelt instrument. Der er én knap, så det er rimelig enkelt at arbejde med. Den kobler sig op på et wifi. Man kan også hente dataene ud fra et SD-kort, som sidder inde i sensoren, hvis man er et sted, hvor der ikke er wifi tilgængelig. Så kan man aflæse tallene i realtid, hvis man har sensoren koblet op på wifi. Det giver jo et meget bedre billede af den rumlige fordeling af luftforureningen, kan man sige, end man har haft tidligere. Og det giver et mere præcist billede, fordi du har en måling. Tidligere har man haft de her faste målestationer, hvor man har 2 stående i København. Stor by med massevis af kilder, der varierer både tidsligt og rumligt. Og der ved at få nogle flere målinger, jamen, så kan man bedre beskrive både den rumlige og den tidslige variation af luftforureningen. Det kan jo bruges til flere forskellige ting. Altså, det kan jo være identifikation af, hvad for nogle kilder er mest problematiske. Hvornår på døgnet er det, at vi har den dårligste luftkvalitet? Altså, hvordan får man mest ren luft for de penge, man nogle gange har at gøre godt med? Det kunne også være for eksempel sådan noget med ruteplanlægning, at man fortæller folk, at de skal lade være med at gå ned ad de mest trafikerede gader på de mest trafikerede tidspunkter. For eksempel, det hedder nudging, hedder det også. Man forsøger at få folk til at handle anderledes, og dermed indånde mindre luftforurening. Så der er flere muligheder, man kan bruge det til. Det kunne også være, hvis man har mistanke om dårlig luftkvalitet et eller andet bestemt sted, at man får klager fra borgerne, jamen, så kunne man tage ud og stille sådan nogle herop i en periode og se, om der er noget om snakken. Fordi priserne er kommet så langt ned, så inviterer det jo netop til borgerinddragelse. At man kan dele dem her ud til borgerne, og på den måde kan borgerne for eksempel selv vælge, hvor skal de sidde hen. Altså prioritering af, hvad for nogle kilder, som er vigtige for borgerne, snarere end hvad myndighederne måske måtte mene var vigtigt. Vores sanser er ret dårlige til at vurdere, om der er luftforurening eller der ikke er luftforurening. Du kan jo ikke lugte den, og du kan ikke se den. Altså medmindre luftforurening er så høj, så du får en smog-event, så begynder du at kunne se det. Men ellers så kan du hverken se det, eller lugte det, eller på andre måder erkende, at om luftforureningen den er høj eller lav. Og derfor er det her en måde ligesom at komme ud over det problem på. Og sige, jamen nu kan vi rent faktisk se igennem rød, gul, grøn farver og sådan noget. Se om luftforureningen den er høj, eller om den ikke er høj.